I dag skal vi undersøge vinkler i forskellige figurer, eller vinkelsummen i forskellige figurer. Så derfor skal vi starte med at tegne en figur, vælg polygon, og lav en tilfældig trekant. Da det er vinklerne, vi skal ind og undersøge, går vi herop og vælger vinkel, trykker på to linjer, så fortæller programmet os, hvor stor vinklen er. Gør det en gang til, så får vi den vinkel, og vi gør det en sidste gang, så får vi den sidste vinkel. Når vi skal undersøge vinkelsummen, så vil vi jo have de tre vinkler lagt sammen. Det kan vi gøre hernede i input, og vi kan få programmet til at skrive de mærkelige tegn, de græske tegn herovre. Så vi vælger at trykke på den knap. Det første tegn er det her. Trykker jeg på plus. Helt almindeligt ved at bruge tastaturet. Vælger det næste græske tegn. Trykker på plus igen. Og vælger det tredje græske tegn. Og trykker på enter. Så kan vi se herovre, der kommer vinkelsummen frem. Nu er det så, I skal undersøge forskellige trekanter, hvordan de går med vinkelsummen. Og man kan jo måske huske, at I kan jo flytte på punkterne ved at trykke på filen. Ja, så kan man flytte et punkt. Og så er det jeres opgave at holde øje med vinkelsummen. Jeg kunne godt tænke mig, når I har undersøgt, hvordan det er med trekanter, at I så prøver at fortælle hinanden, hvordan det ser ud til at være. Når I har gjort det, så vil jeg gerne have, at I undersøger andre figurer. Det kunne for eksempel være en firkant, og måske en femkant. Det er sådan her. Jo flere figurer I kan finde ud af, om der er noget, man kan sige om, at der er nogen sammenhæng, jo bedre er det.